Det, der gør den her vinforretning så speciel, er, at vi har en fantastisk stemning, familieejet forretning. Vi er drevet af passionen for vinen, og vi nyder at arbejde med vinen. Det er det, der giver os glæden i hverdagen. Vi går mere op i vores kunder, end vi går op i at bare fyre noget over disken. Vi vil vide, hvad du kan lide, og vi vil gøre det bedste for, at du går med det, som du synes er bedst, og ikke det, vi synes er bedst. Vi er jo primært et team af forholdsvis unge mennesker, kan man sige, som har en meget, meget stor passion for vin alle sammen. Og vi brænder for det, og det gør vi jo lige så meget arbejdsmæssigt, som vi gør det fritidsmæssigt. Så det er en stor passion. Meget stor. Vi har haft mange, der sikkert har den tanke, at det er snobbet sted at gå ned, men det prøver vi jo at aflive og gøre til skamme. Netop ved at tage en snak med kunderne og vise dem, at det er ikke for fint at gå ned, og det er ikke dyrere end at gå i et supermarked. Forskellen er bare, at du får en oplevelse, og du får det, du søger, frem for at bare hive noget ned på din kurv eller din pose. Du slipper for at købe 2 flasker, som ikke fungerer til den middag, som du havde glædet dig til at servere for dine gæster. Du kommer ned hos os, du fortæller, hvad du skal have at spise, vi elsker maden, vi finder vinen, som matcher præcis dit måltid, og du får en rigtig god kombination mad og vin imellem. Og det er det hele drejer sig om.